Her vil jeg forklare jer, hvordan man laver en hel form. Det, der er vigtigt med klippen, det er, at du har inddelingerne. En midtinddeling og en sideinddeling fra øre til øre og fra pande til nakke. Så laver du en horisontal inddeling, og her laver du din guidelinje. Det du skal være ops på er, at hovedvinklen på modellen eller kunden skal være den samme i løbet af hele klippen. Du tager en horisontal inddeling og redder håret lige ned. Hold dine hænder meget lige, ikke hverken den ene eller den anden vej, og så klipper du med saksen, og den skal også holdes lige, og det er meget vigtigt, at du ikke bøjer den, fordi så kommer der en gradering på, som du kan se her. Håret lige ned og en horisontal klipning. Husk på, at hver enkelt passé skal være smal, så du altid kan se din guidelinje, som du har klippet for forrige passé.